Hej, jeg hedder René Viborg, og jeg er en af de reporter, som skal prøve at vise dig lidt rundt på Spotfestivalen 2008 her i Aarhus. Vi vil prøve at vise dig lidt om, hvordan det ser ud her på Spotfestivalen, og tale med nogle af de gæster og nogle af de musikere, der er. Og til at hjælpe med det har jeg min fotograf, Michael. Ham kan du møde lige om lidt. Lige nu der er vi krybet op på taget af Kunstmuseet Aarhus, som jo ligger lige ved siden af, som er en del af Spotfestivalpladsen. Så vi siger bare velkommen til en tur på Spot.